Så altså en mesterskabssæson med Södertälje i Sverige. Men lidt af en overraskelse, han endte i Danmark igen. Og også 3 point til Ierne. Og så bringer sig foran for første gang i kampen. Danskulvet, som sikkert mange af jer ved. Så han er, og så er han også rendt ind i noget sygdom, og så han er ikke helt været med i de store forberedelser, så det bliver spændende at se, hvor meget vi får at se til ham. Og igen, Colin O'Reilly med 3 point. Så også et rigtig, rigtig godt skud. Ja, der var en grund til, at han blev kåret som den bedste danske spiller, sidst han spillede blandt andet her i hallen. Det var altså for 3 sæsoner siden, da han tørnede ud fra dem, der slog Bakken Bears i DM-finalen i sidste sæson. Om holdene lige skal føle hinanden på her til at starte med. Ja, han var godt nok fri. Og igen 3 point. Colin O'Reilly. Han er brandvarm. Hvor jeg mener, han ramte 7 ud af 8 træer i en kamp. Det er bestemt ikke dårligt. Og der kan man godt gå glad i seng. Typhoon fra Slovenien og Nyburg fra Tjekkiet. Roy Downey sætter 2 point. En dyb 2'er fra ham. Lidt selv lige ud. Det var lige før, det hugs jeg, at det så nemmere ud, end det dunk, når man lavede. Det er jo ærgerlig aflevering, ikke helt var der, at han skulle gribe den under kurven, fordi... Godt spillet, Martin Frivors. Det er skidt, man er egentlig hjemme 4 mand, og så får man ikke at finde manden lige under kurven. Godt gået til kurven og får et ekstra straffekast ud af det. Roy Downey. Nu skal de have løje med ham, fordi nu er han blevet varm. Godt spillet. Ja, Colin O'Reilly. Det er utroligt, at der kan være så meget blok for ham. Andet blok for ham, ja. Og så bliver den stjålet i den anden ende også. Colin O'Reilly. 2 point har ham. Stærke Kristoffersen på banen, som har 2 fejl, så det er vigtigt, at de ikke samler deres 3. fejl op. De leverer sig godt bag 3-punktslinjen. Fantastisk spil fra Bakken Bears, der bliver afsluttet af Darko Jukic. Der var det. Det er ikke første gang, de har lavet det play der, men den her gang, der virkede det. Han viser han altså, hvorfor. Mika Bilou. Virkelig en spiller Darko Jukic. Sammen med flere andre faktisk fra Bakken Bears, der kan trække nogle mennesker i hallen. Men det var måske også en fornuftig måde at stoppe trash-talken på fra ierne. Det er bare at vise det på banen. In your face. Ja, præcis. Og de lærer sikkert også rigtig meget af det her, og træger erfaring til sig, så jeg tror bestemt ikke, man skal dømme dem ude endnu. Jeg tror, de lige fordoblet deres point totalen i 3. kvartal. Vladim Balakano, en af de unge spillere. Nu får vi lige 3 point. Sidste års Euro Challenge, der var han faktisk på et tidspunkt den bedste trepointsspiller i turneringen. Ja. Det var han. Men nu har de fået skud til varme. Ja, det er det der med ikke at blive lullet i søvn, skal man herfra. Tis sekunder tilbage på skud ud, og gør han meget godt. Den store... Hvor han så igen den lettiske center, det gør han godt igen med den dybe toer. Ja, anden korter. Så er altså lidt mere spænding i gruppens andet opgør. Går han til kurven, Provisors kom godt i gang her. Ja, der ligner han en lille skoledreng, Chris Christoffersen. Ja, det. Måske ikke spillemæssigt, men i hvert fald højdemæssigt. Kovac poster op mod Chris Christoffersen, ja. Så der med 2 point i. Og det er netop en god demonstration af, hvad second chance point er. Eller third chance i det her tilfælde. Der er faktisk meget kan lide ved ham, at han er så uimponeret. Og går bare direkte ind til opgaven og spiller. Måske også en meget god kamp for ham at komme ind og få sin debut, hvor der ikke er helt vildt meget pres på. Ja, bestemt. Skal så holde nerven lidt i ro. 20 sekunder har de tilbage i ierne, før de kan få fred. Bakken Bears, de altså samtidig kan strække armen i vejret og fejre 2 meget, meget, meget sikre point. FIBA Europe Cup. Se hvad de kan sende frem til det kommende opgør i FIBA Europe Cup. Men i hvert fald en meget, meget sikker sejr til Bakken Bears, så de er nu på 6 sejre, 6 mulige i den nye sæson, altså også en sejr i en kamp i Europa. Så godt ser det altså ud for
Bjørn Forhus for det videre eventyr Europa. Det